20 dem. De her, de er også gode. Jeg har læst, at man har givet mus et stof, sådan så de er blevet stærkere. Det stof findes i æbler. 70. Så er der en forsker, der siger, at hvis det skal virke, så skal man altså op og spise rigtig mange æbler som menneske. Vi er jo en del større end musen, ikke? 80 har vi nu. Mennesket skal spise 100 æbler om dagen, før man kan blive stærkere. 100 ævler. Jeg elsker at spise. Jeg hader at motionere. Er der tit nogen, som køber 100 æbler? Ja. Nå. Vores idé med æbleforsøget er som udgangspunkt virkelig dum. Men det er sådan, at det er virket på mus. Så nu prøver Petra at spise 100 æbler, og det glæder jeg mig virkelig meget til. Så håber jeg saftsus med, at jeg får nogle ordentlige muller. Skal vi ikke lige måle dem først, og så kan vi måle dem igen bagefter? 29, 52, 82. Perfekt. Ja. Så er det jo bare om at komme i gang, ikke? Jamen hvad, vil du bare spise dem, eller skal jeg hjælpe med at rive dem? Ja, du hjælper lige. Petras forsøg med æbler er ikke så dumt, som man kunne forestille sig, fordi man har jo set, at det stof her, usolsyren, virker hos dyr. Så derfor er det også interessant at se, om det virker hos mennesker. Det er det godt. Ja. Okay, et æble spist. Jeg må gerne rive nogle af dem nu, fordi der går meget tid med at tykke. Det går overhovedet ikke. Det går alt for langsomt. Mine kæber bruger for mange kræfter på at tykke. De der både der, ikke? Så revet æble er helt klart vejen frem. Skal du have revet nogle flere? Ja. Jeg kan have det. Der var lige lidt negl der. Nå, men ikke noget af betydning. Den her skål, den bliver bare ved og ved med at være fyldt op med det lort. Egentlig så burde jeg have lidt ondt af hende og trøste hende lidt mere, end jeg gør, men det ser bare skide sjovt ud. Altså, hun er ved at spise 100 æbler. Altså, det er fandme hendes egen skyld. Så er der 2 mere herovre, hvis du har lyst. Ja. Okay, nu sætter jeg lige turbo på. Okay, så hold godt fast. Hvad skal der på? Fart på. Fart på! Når du har spist den der skål, så har du spist 10 æbler i alt. Du vil lige have et mere oveni? Nej, kan du ikke lige vente lidt? Prøv lige at selv smage det her, du har lavet her. Nej, jeg har trænet. Ej, det går langsomt nu. Altså i den der artikel, der stod der jo, at det er stoppet i skralden, som gjorde musen stærkere. Så altså, jeg tror bare, man skulle nok bare spise skralden i stedet for alt det der fyld, der er i æblerne, så det fylder op ned i maven. Så kører vi skralder. Ja. Ja. Ej! Okay, hvor er det dumt. Du har spist 22 æbler. Fire både. Yes, 4 både. Gør det ondt? Ja. Det var 25 æbler. Ja. Skal du blive stærkere, tror du? Ja, fordi jeg spænder sådan der i maven. Er det okay? Ja. Er du sikker? Ja. Skal jeg hente et eller andet? Et æble, eller Nej. med et glas vand? Skrid lige. Okay. Fej, for helvede. Året før, det var 52. 52. 52. Man kan sige, at maven er du blevet stærkere. Ja. Og det er jo klart, fordi dine muskler er vokset, tror jeg. Ja. Og så er der kommet lidt Det er fedt. ikke bræk, det er vand, der er på trøjen. Ja. Det er jo et lorteforsøg. Man kan jo ikke, altså man kan ikke indeholde 100 æbler, og man får tilsyneladende heller ikke større muskler af det jo. Så det virker ikke. Det virker ikke.